Og action. Velkommen til Mokko TV. Jeg har lige guffet en halv pizza og en burger. Jeg vil lige optage lidt, så jeg kan kalde videoen test af nyt lortekamera i lortevejr. Det er nok ikke et lortekamera, men umiddelbart, jeg har set 2 minutter video. Umiddelbart virker videokvaliteten ikke så god. Det virker så meget gulligt, som sådan et billigt kompakt kamera, og det er sådan meget hvidt, som sådan et rigtig billigt kamera, og hver gang jeg rører på min tripod, så giver den sådan noget mærkeligt lyd. Og mikrofon. Yes, jeg er så set på vej hjem her, og lad os komme ud af her. Yes. Men kameraet kan noget, det regner, og det blæser. Jeg ved ikke, om I kan høre lyd, det finder I ud af. Yes. Men kameraet kan noget, mit Canon, det kan optage regnvejr. Men Canon kan også godt optage regnvejr, men det går så bare et stykke af det. Yes, det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg har så åbenbart, jeg har købt et ikke særligt godt kamera. Jeg tror ikke, det kamera er særligt godt her. Det er ærgerligt, fordi jeg har altså ikke 2-3.000 mere. Jo, det har jeg, men det gør jeg ikke. Jeg bruger ikke min sidste penge til et nyt mærkeligt kamera. Der kan være vindstøj og alt muligt, men det er altså bare et test. Videoen hedder test af nyt lortekamera i lortevejr. Det er nok ikke lortekamera. Det koster 2700, men det er for fordi det koster, det er pøst, det vil ikke optage et godt video. Men jeg har et ekstra videokamera, der kan optage. Det kan jeg så bare ikke optage på et SD-kort endnu. Det har jeg ikke fundet ud af. Mit gamle SD-kort, altså mit Canon videokamera, det vil ikke læse det. Jeg har et nyt et på vej. Et 64 GB, der kommer om nogle dage. Jeg har ikke fået noget at vide endnu. Yes, jeg tænkte på at måske cykle ned til den der lade. Nede ved Frederiksdale gods. Det er ned til Mølleåen. Beklager, det er bare en test video. Det kan godt være, at det er støj og alt muligt. Umiddelbart. Jeg er lidt skuffet over videokvaliteten. Det virker så meget sådan lidt rødligt. Som om, at det er sådan billige compact kamera, ligesom med det gamle Olympus. Der er rigtig mange år gammel. Så det er lidt ærgerligt. Men så må jeg købe mig et Sony eller Canon-kamera næste gang. Og det bliver i hvert fald ikke JVC-kamera næste gang. Jeg bruger ikke flere penge nu, jeg har købt over 10.000. Yes, jeg vil bare rejse videre her. Og cut. Yes, jeg havde bil med en mor og en datter, der holdt lige her, og jeg vil ikke lige ved dreje kameraet og lige filme. Filme lige ind i hovedet der. Jeg skal også lige give lidt ned her, da jeg skal op ad den stejle bakke her nu. Så
se om jeg kan... Yes, så er det lige gearet nede, så jeg kommer op her. Den her kæmpe bank her. Yes, men jeg fik et ekstra kamera, men der er kun 8 GB i termokommen, så jeg kunne lige optage nu. Det svarer til cirka sådan 40 minutter. Det kan optage regnvejr, og jeg kan lukke den her klap, jeg har åbent nu. Jeg vil ikke lige gøre det nu, jeg er jo lige sikker på, at videoen ikke stopper. Så... spændende kameravinkel her. Er der lidt læge her? Nej, det er telefonselskab, jeg har. De har sådan en DJI Pocket kamera til 2900, jeg kan få for 90 kr. Om måneden på afdrag, men jeg har ikke lyst til, jeg køber altså ikke mere på afdrag nu. Det er hele det problem, jeg har fået med min økonomi, det er, at jeg har købt ting på kredit og afdrag. Og jeg ingen penge har til at leve af tilbage til sidst. Yes. Jeg streger det kort med en hund. Men det er der for noget nyt, jeg kan optage i regnvejr, og jeg tror jeg faktisk, jeg kan holde fint til. Der kommer selvfølgelig regn på linsen. Men det bliver da spændende at høre om... Og med total lyden af helt ødelagt af vindstøj. Eller hvad? Ja, hvis det her kamera kan optage uden vindstøj. Ja, når det blæser så meget, så er det også helt fremgang for Moco TV. Men det bliver sådan... for fremtiden for mig. Jeg må jo prøve nogle forskellige kameraer. Jeg skal jo ikke bare have et kamera, jeg skal have mange forskellige. Jeg skal have sådan et pocketkamera, jeg skal have actionkamera, jeg skal have GoPro-kamera og sådan forskellige ting. Jeg har ikke fået købt det endnu, fordi jeg går altså stadig, jeg er ikke ude af min gældsfælde nu. Jeg er nede på 4.500 nu. Jeg kommer ikke længere ned, før jeg har betalt min bærbare. Gamer Asus laptop er færdig til sommer, 600. Og jeg har et sidste dårligt online lån. Altså lidt til 40% OOP næsten. Jeg tror det er 870, men det er færdigt om halvandet år. Til 1. januar 2021. Så ikke før falder mit afdrag.
Yes. Når jeg betalte min Asus gamer laptop færdig, og min de sidste dårlige online lån om halvandet år til januar 2021, så er der de der 3.000, 2 gange 1.500 på det der lån, 100.000. Det er så det eneste der tilbage. Yes, og mine kasker de på 40.000 er betalt ned. Så jeg er altså ikke ødelægget nu, og jeg er begyndt at købe alt muligt crap på kredit og afdrag. Som det der DJI Pocket kamera til 90 kroner om måneden i ja, det er så næsten 3 år 30 måneder. Jeg gider simpelthen ikke mere. Jeg ved hvordan det kan blive. Jeg kunne så nok undvære 90 kroner. Det ville bare så blive 4600 om måneden jeg skulle tage i stedet for 4,5. Men jeg vil hellere prøve at få mit månedlige afdrag så langt ned, så jeg har, så kan jeg altid købe sådan et til 3.000. Yes, kommer en mand, der drejer kameraet og lige ser den dejlige side her. Så yes, drejer kameraet tilbage igen. Så han kom ikke med på video. Nej, der er jo 40 optisk zoom og 60 intelligent. Slet ikke prøvet at zoome endnu. Yes, har vi en dejlig blæsende regnvejrsdag her. Det er her, jeg plejer at starte med videokamera, når jeg er her. Åh ja, nu skal jeg også på snas. Det er her, jeg plejer lige at stoppe og fiske mit videokamera op. Og sige hej og velkommen til Monko TV. Videoen vil så hedde test af nyt lortekamera i lortevejr. Men det er jo sådan lidt ironisk men. Det er jo nok ikke sådan, det virker bare ikke så godt, billedkvaliteten. Og det er når jeg drejer på den her, så kommer der vildt meget lyd og støj i mikrofonen. Bare fordi jeg rykker og drejer lidt her, så det er jo helt åndssvagt. Men det kan optage regnvejr, og det jeg kan jo optage. Nu må jeg se, om jeg nogensinde får til at virke med et SD-kort. Lige nu er det jo mega bøvlet, fordi jeg skal sætte det til med et USB-kabel til min laptop, og så skal jeg kopiere videoen ud. Og så skal jeg ind på menuen, play på skærmen, og så play og slet. Og slet den. Jeg skal jo slet, der er kun 8 GB, så men jeg har det kamera, jeg kan optage regnvejr. Den her lille bordtrepod, det sætter jeg så på min gamle Canon. Hvor den altid sidder. Der kommer jo en ny pakke med sådan et Manfrotto bordstativ. Der kommer også 64 gigabyte SD-kort. Yes, jeg venter til at rode med det SD-kort. Det er her, jeg plejer at gå ind. I læge vil jeg også gå af, for så skal ikke noget der. Jeg vil hellere teste det her zoom her. Men her er der i hvert fald læge. Yes, det her jeg plejer at gå ind, når det blæser og teste kameraet. Så lige nu burde der ikke være noget vindstøj. Yes, jeg vil egentlig sige bare hjem. Jeg har lige siddet guffet en halv pizza og til 92 med en stor cola, en halv glas cola. Nej, jeg havde sluttet mellem cola, så jeg spist bacon cheeseburger til 50. Jeg er altså lidt træt, fordi det har været meget rod med at købe ting og i 30 e-mail og sms'er. Og jeg har været 10 gange afsted på posthusen. Jeg synes ikke, jeg har fået særlig meget for de 10.000. Jeg har jo set, hvad jeg har fået. Det er bare lidt campingmøbler og det her kamera, jeg ikke rigtig kan få til at virke, som jeg. Nu må jeg jo lige se videokvaliteten igen. Jeg har som sagt kun set 2 minutter.
Jeg har kun set 2,5 minutter, inden jeg kørte. Jeg tænkte på, at jeg vil gå ud og prøve lidt blæsten her. Yes, det er Frederiksdal Gods. Det er jo et privat område. Det er deres tømmerstation. Timber Station. Og der er tømmer her. Tømmer her. Og masser af bump her. Og der har vi godset. Frederiksdal Gods. Har vi indgang til godset. Rideskolen. Ej, der er stald. Og en ny stalddør. Yes, jeg kunne egentlig godt lige prøve at teste det her zoom. Ja, det er nok været smartere, at jeg stiller min cykel, eller lægger min cykel. Ja, der er 40 op til zoom, og 20 mere og 60 intelligens zoom. Så det er faktisk ret meget. Det er 60, det er næsten dobbelt så meget. Jeg havde 32 på det Canon. Der er sådan en vindmølle langt væk. Det kan du ikke se i dag. Yes. Yes, jeg må lige holde, så jeg ikke står på røven her. Kantsten kan godt blive glat i regnvejr. Men 7.9.13, jeg har ikke styrtet på min cykel endnu, mens efter min skade på min arm. Jeg har en arm, der er revet ned. Jeg tror faktisk, jeg ved ikke, jeg kan ikke se en skide. Lad os ligge cyklen her. Jeg kan ikke se så meget. Jeg har vand på mine briller også, og jeg har ikke mine læsebriller med. Jeg tror, at den vindmølle er til højre for den skorsten. Så jeg ved ikke engang, hvordan man suger. Og det ser den... Yes, jeg kan ikke se noget som helst. Ja, det ser også ud som om, at den går ud af fokus. Yes, jeg kan se, at der må være skorstenene her. Og ja, ved du hvad, jeg skal nok lige prøve det. En dag, hvor der ikke er så tåget. Men det var da så en test af mit nye. Det er ikke noget lortekamera. Det er, jeg synes bare, de 2,5 minut. Jeg så den der hedder første video med mit nye job. Jeg synes bare, at videokvaliteten ikke virker særlig god. Det virker sådan lidt meget hvidt og fuldt. Og lyden var også lidt underlig. Yes, men det kan jo være, det er bare mig, der er negativ. Jeg synes bare ikke, at det sagde sådan en wow, fedt video, totalt knaldklar, krystalklar video. Sådan var det ikke. Det var mere fornemmelse af et eller andet billigt kompaktkamera til 1000 kroner i kvaliteten. Men det bliver så at være sådan sidste gang, jeg køber JVC videokamera, det er i hvert fald helt sikkert. Det bliver Canon og Sony fremover. Yes. Lad os komme hjem af. Og kort.